Halløj. Halløj. Husk, vi er på stream. Cecilia? Ja? Bare så du ved det. Hvad? Du er live. Jeg er live? Du er live. Jeg er live på latin, det jeg siger. Live på latin, det er overhovedet ikke det, de siger. Altså, det lød sådan. Så. Var det en god tur på toilettet? Hvad sagde den? Skal Silje være med? Ja, ved du hvad? Jeg var bange for, at lokumspolitiet aldrig dukkede op. For hold da kæft, blev jeg bare klimt ned. Ja, det gjorde du. Jeg var sådan lidt, Morten har ikke gjort mig. Jeg tænkte, hvor bliver du af? Hvad sker der? Er du færdig med at skide? Jamen, først så ringer to grupper til mig, og tænker, okay, skal hele gruppen være med til at høre mig skide, eller hvad? Og så derefter, så bliver jeg ringet op igen, tænker, hvad satan, så ringer dit liv. Så tænker jeg, nå, okay, nu er der sikkert noget ro på. Så ringer du kraftedeme. Ja. Ja. Vi kunne ikke lige forstå, hvor du blev af. Klokken, den var i 8, ikke? Jeg var på eventyr. Hvad sker der? Du var på brudtur. Hvad sagde den? Og vi har en galgen i dag, så. Og Silja er med. Fedt. Nå, men jeg er jo bare inde for hyggens skyld. Ja, men det er sgu da hyggeligt, Silje. Og har vi fik skibskammeret helt på. Hvad er det for en, vi kører med nu? Lige nu er det fuld obsidian. Og det ser meget cool ud. Lad os bare følge det. Og det ser sgu meget fedt ud. Fucking lortefan, jo. Og skal vi tage en emissary på, før vi forlader havnen? Det lader lige være med at følge mig med den banjo der. Det lyder fucking lidt om på stream, fordi vi har musik og banjo hen over hinanden. Banjo-musik? Ja. Er du glad for at med? Jo, det er rigtig hyggeligt, men du kan godt tage den der banjo og kyle helvede til. Jeg vil ellers lave min banjo. Jeg vil ikke have din skide banjo. Jeg spillede en sang, som jeg skrev den helt specielt til dig. Hvad sagde den? Den der banjo ud over skibet. Sille, prøv at gå herop. Hey Sille, prøv lige at gå herop. Helt op til kanonen. Prøv lige at kigge på kanonen der. Prøv at kigge på ringen der. Ja, kan du se? Du kan holde. Sådan der. Så er banjoen væk. Nå, hej. Har du skudt hende af? Måske.